Vil du gerne være en ildelugtende muslim, der står inden for voldtægt, dårlig økonomi, regler for, hvad du ikke må spise, mandschauvinisme og levevilkår, der er på grænsen til at briste? Men vil du gerne komme i paradis, hvor alt kan lade sig gøre, hvor pengene flyder omkring dig, damerne forguder dig, og at du lever under samme hus som Gud, så skal du tage på korstog. De vantro er en skændsel mod menneskeligheden. Så kom til pavens tale den 27. november 1095 i Clermont. Tag med på livets rejse. Sikre dig en plads i himlen i stedet for skærsilden. Muslimerne skal ikke overtage det hellige land. Deres religion og kultur er en af de mange synder, de vantro påtager sig. Når du tager på korstog, kommer du tættere på Gud. Det medfører syndsforladelse. Vi er underlagt Guds ord. De vantro er en gudløs race, barbarer, der ikke fortjener en accept. Så hjælp os med at bekæmpe de vantro.